Christian, du forsker i monstre ved Institut for Æstetik og Kommunikation på Aarhus Universitet, og du er også forfatter til en ny bog om monstre. Og jeg kan se på din t-shirt, at det er et emne, der optager dig meget. Hvorfor er du så fascineret af monstre? Jeg synes, der er noget dybt betagende ved de mange skrækindjagende væsener og uhyre og alle mulige rædsler, som befolker vores fantasiverdener. Og jeg synes, at monstre er sådan et godt udgangspunkt at tage, hvis man vil prøve at forstå dels sådan de dystreste krinkelkroge i det menneskelige sind, men også sådan, hvad der rører sig mere kulturelt, altså hvad en given tidsalder frygter og er bange for, som så kan komme til udtryk i en monsterfortælling. Og du er jo langt fra den eneste, der er fascineret af monstre. Der er masser af monsterfortællinger i tiden. Hvorfor er mennesket sådan generelt, og hvorfor er vi så optaget af monstre? Jeg tror, det ligger meget dybt i os i virkeligheden. Altså, rent faktisk har mennesket jo levet sammen med virkelige monstre i millioner af år, mennesket og dets forfædre. Så farlige væsener har spillet en meget stor rolle, en meget væsentlig rolle for os og for vores forfædre gennem vores evolutionshistorie. Så jeg tror, det er sådan mejslet dybt ind i sådan de mest primitive kredsløb i menneskehjernen at være på vagt over for monstre, over for farlige væsener. Så jeg tror, det kan forklare den der almindelige menneskelige fascination, der er i forhold til zombier, varulve, vampyrer, spøgelser, alle mulige monstre. Altså på en måde kan man sige, at monstre de hænger sammen med fortidsmennesket? Det tror jeg, de gør, ja. Fordi hvis vi kigger tilbage sådan i geologisk tid, så har det jo været et vilkår for vores forfædre, at de skulle være i stand til at overleve. De skulle være i stand til at håndtere de trusler, som omgivelserne byder på. Og det kunne være sådan noget som mellemstore pattedyr med skarpe tænder og skarpe klør og morderiske intentioner. Eller usynlige mikroorganismer, som gjorde dem syge. Eller andre mennesker, der ville slå dem ihjel. Så altså, vi fødes med sådan et beredskab, der kunne være i stand til at reagere på fare. Kan man sige, at vores fascination af monstre er lidt primitiv, når nu det hænger sammen med vores frygt i gamle dage for virkelige monstre? Det kan man godt sige, ja. Altså, der er jo et eller andet sådan meget primitivt ved den følelse, som en velfortalt skrækhistorie kan hensætte en i. Så altså, hvis man stiller sig i hjørnet af en mørklagt biografsal som en antropolog og betragter sådan en gruppe unge mennesker, der sidder og ser en horrorfilm, så vil man jo nok kunne observere sådan en flok bævende, nøgne primater, der sidder og ryster i angst. Så der er da et eller andet sådan meget basalt, meget primitivt ved fascinationen og ved nogle af de negative følelser, som skrækhistorier kan vække i os. Hvad er det for nogle monstre, som er meget populære i dag? Lige for tiden er det nok, det er primært vampyrer i forskellige afskygninger. Og så er det zombier. Og vampyren har nok den gule førertrøje, hvad angår monsterpopularitet. Men zombien er lige i baghjulet af den. Så det er nok de to monstre, der pt. Fører. Og hvad bygger du det på, at zombierne er ved at komme ind og blive populære igen? Man kan kigge på nogle tal på altså noget statistik simpelthen på, hvor populære de der historier er. Man kan se, siden årtusindskiftet deromkring, der er zombien simpelthen steget i popularitet. Vampyren har været stærkt populær lige siden egentlig, at den figur gjorde sit indtog i fiktionens verden for 200 år siden. Det er jo helt tilbage i romantikken, at vampyren tager den lange rejse fra folkeovertroens verden og så ind i skrækhistoriens verden. Men allerede dengang blev den velkommen med åbne arme og smækkys nærmest. Ja. Har du selv et favoritmonster? Ja, det skulle nok være vampyren, men ikke de der moderne tudeprinser, der glitrer i solen. Det er sådan den gode gamle stokerske Grev Dracula-variant med grusomme intentioner og behårede håndflader og sådan. Så Dracula er dit favoritmonster? Det vil jeg sige, ja. Vampyren, den har jo været en del af vores kultur længe og har antaget forskellige former, men hvordan har den egentlig udviklet sig? Rigtig meget over de sidste 300 år. Så i udgangspunktet er vampyren hjemhørende i folkeovertroen. Det er et farligt væsen, man frygter lige så snart mørket har lagt sig. Og den har formentlig sit udspring i sådan en førvidenskabelig misforståelse af, hvad der sker, når folk dør og kroppe går i forrådnelse og sådan noget. Fordi det skete af og til for 300 år siden, at man gravede et lig op for at se, om der måtte kunne være et eller andet overnaturligt på spil. Og det, man fandt, var så ikke sådan et halvafpillet skelet. Det var sådan et oppustet dødt menneske med en fin rødlig kulør og blod sivende ud af mundvigen og sådan noget.
når man så har meget en træpæl ned igennem livet, så kunne det udbryde en stønnende lyd. Og det kan alt sammen forklares som resultat af sådan nogle biokemiske processer i forbindelse med forrådnelse. Men man troede, det var en vampyr? Man troede, det var en vampyr. Det var sådan en rigtig væmmelig en. Det var ikke en, man ønskede kom og bankede på om natten for at suge livssaften ud af en. Men der sker så et eller andet, da vampyren påbegynder sin blodstænkede rejse fra folkeovertroen og ind i fiktionens verden, der for 200 år siden i romantikken, hvor den næsten med det samme antager nogle mere sådan mangesidigt ambivalente karakteristika, så vampyren bliver fascinerende, spændende, lidt flosset i kanten og sådan lidt farlig, men alligevel tiltrækkende samtidig med, at den er væmmelig. Men den helt store vampyrfigur, det er jo Grev Dracula i Bram Stokers roman fra 1897. Og han er væmmelig, han er klam, og han skal bare henrettes så hurtigt og så effektivt som muligt. Og i Stokers roman var vampyren symbol på noget andet, end vampyren er symbol på i dag. Mm. Vampyren var nok symbol på alt det, som vi skal hæve os over. Alt det, vi som mennesker skal prøve at komme ud af. Altså, Grev Dracula, han er jo fuldstændig hengivet i sit køds lyst. Han lever kun for at drikke blod. Og da han lever tør for blodet i Transylvanien, så rejser han til London for at få nye jagtmarker. Så op igennem det 20. århundrede ændrer vampyren sig endnu mere radikalt. Især i 1970'erne sker der sådan en meget drastisk omfortolkning af vampyrens signifikans. Så lige pludselig betyder den noget andet. Lige pludselig bliver vampyren en forfulgt minoritet. I stedet for at være indbegrebet af alt det væmmeligste og rædsomste, vi overhovedet kan forestille os. Ja, så lige pludselig er det noget, man skal have lidt ondt af. Ja, det er det. En, det er synd for. Ja, netop. Så i 90'erne, der kommer det fuldstændig over. Der bliver vampyren attraktiv. Der bliver vampyren symbol på alt det, vi drømmer om. Især teenagepiger. Især teenagepiger, ja. Så typisk, så der bølger det jo frem med vampyrhistorier, der handler om en menneskepige, der står og skal foretage det svære valg mellem to potentielle mager, hvor den ene typisk er vampyr, og den anden er et eller andet andet overnaturligt væsen. Måske en varulv eller et eller andet. Så nu bliver vampyren ikke symbol på det værste, vi kan forestille os, og sjælens fortabelse og sådan noget. Nu bliver vampyren sådan en mulighed for at opnå det, vi drømmer om. Fordi enhver teenagepige med respekt for sig selv i dag, vil jo gerne være vampyr. Fordi når man er vampyr, så er man utrolig smuk og utrolig rig og utrolig hurtig og utrolig stærk. Og der er altså sket et eller andet, en ændring i den kulturelle resonans, som vampyrfiguren har i dag i forhold til for 120 år siden. Jeg kunne godt tænke mig at få et eksempel på en skrækhistorie befolket med monstre. Ja. Har du lyst til at læse lidt op af, jeg ved, et af de klassiske eksemplarer på en zombie-roman? Mm. Den første danske zombie-roman, det er Kadavermarch af Dennis Jørgensen, som udkom i 1991. Den er både blodig og hårrejsende og væmmelig. Så lad os prøve at få et eksempel på det. En høj og enorm fed kvinde i en blodsølet ligeskjorte stavrede frem mod ham. Hun snærrede som et elektrisk vækkeur. Hele hendes rådengrønne underansigt og de tre dobbelthager var indsmurt i frisk blod. Stumper af kød sad i mundvigene, og trævler hang som barter i hendes tænder. I den ene hånd slæbte hun en afrevet menneskearm. Kadaveret lignede en kæmpe udgave af en lille pige i natkjole, der har sit uundværlige legetøj med sig. At der er skruet godt op for bloden og splatteren og uhyggen her. Jeg tænker, skal vi være lidt bange for, at der er så mange monstre i dag? Altså, at kan det være negativt for unge mennesker, eller gamle for den sags skyld, at se monsterfilm og læse monsterromaner, eller er det bare ren og skær underholdning? Godt spørgsmål. Altså, vi slipper ikke af med monsterne lige meget, om vi synes, det er godt eller skidt, at de er så nært knyttet til vores inderste væsen, at vi vil, så længe vi er mennesker, så vil vi have monstre med i fantasiens afkroge. Men man kan da godt nogle gange være bekymret over, at de unge i 5. klasse diskuterer, hvorvidt Saw 5 eller Texas Chainsaw Massacre er bedst. Det synes jeg da ikke, at man skal opfordre dem til at dykke for meget ned i. Men altså, monstre er jo også andet end primitiv underholdning. Ja. Ligesom alle andre genrer, så kan gysergenren være både dum, banal og brutal. Men den kan også sige noget interessant om den tid,
som et givent værk er blevet til i. Og altså, det er sådan med monstre, at de har sådan en slags dobbelt eksistens. De har altid en eller anden et symbolsk lag. Så altså, hvis man tager et par analytiske hugtænder på og bider ned i monstret, så sprøjter det jo ud med symbolsk blod og indvolde og pus og råd og alt muligt andet. Kan du give et eksempel på det? Ja, det kan jeg godt. Det kunne være zombien for eksempel, som jo dels får noget af sådan sin slagkraft som sådan en bogstaveligt talt levende død, forrådnet menneske, som har virkelig grimme hensigter. Altså, de vil jo bare æde typisk menneskehjerner, men nogle gange stiller de sig også tilfreds med menneskekød i det hele taget. Og hvad betyder det? Det kommer an på zombien selv, altså, fordi zombien er ret ny inden for skrækgenren, og den gør først sit indtog i populærkulturen for få årtier siden. Men for eksempel zombierne i 70'erne kan man læse som et udtryk for sådan en ængstelighed for forbrugersamfundet, der begynder at gribe om sig. Så zombien bliver sådan et billede på de hjernedøde masser, der stavrer frem med armene. Og ikke ved andet end at forbruge eller konsumere, om man vil. Så på den måde kan selv en tilsyneladende primitiv zombiefortælling, der handler om levende døde, der vil æde levende mennesker, altså bringe nogle mere sådan virkelige temaer i spil. Jeg ved, i din bog, der skildrer du, at der findes forskellige sådan nogle monstertider eller perioder, hvor monstrene har deres storhedstider. Ja. Ja. Hvad er det for nogle tider? Jo, altså monster, ligesom alle mulige andre fiktive væsener, har jo sådan en tider, perioder, hvor de er populære, og så andre perioder, hvor de ikke er så populære. Men skrækfiktion i det hele taget har i hvert fald to sådan storhedstider over de sidste 200-300 år. Og den første storhedstid, den er i slutningen af 1700-tallet, i kølvandet på oplysningstid og fransk revolution. Og der skete en hel masse ting i den periode, som på en eller anden måde afstedkom en voksende monsterbefolkning i fiktionens verden. Og hvad er det for nogle monstre, vi ser komme frem der? Jamen der er det. Altså, vampyren får som sagt sit helt store folkelige gennembrud der i starten af 1800-tallet og slutningen af 1700-tallet. Som et symbol på vel nok alt det, som vi mennesker skal hæve os over. Altså med hengivelse til kødets lyster og dyriske drifter. Og de bliver sådan indbegrebet af alt det, som er væmmeligt og slemt. Modsat nutidens vampyrer, der er indbegrebet af alt det, som vi bør eftertragte. Og så er der også andre monstre, dæmoner og spøgelser. Men altså, der er en storhedstid der i slutningen af 1700-tallet. Og så er der endnu en sådan boomperiode for monstrene i slutningen af 1800-tallet, hvor der nok også er nogle sådan sociale eller kulturelle ængsteligheder, der gør, at jorden er gødet for, at de kan spire op som det gustende. Ja, det er sådan en oprudstid, fandt i cirkler, der sker en masse der. Ja, præcis. Ja. Gud er døende eller død måske endda, og traditionelle strukturer er sådan under opbrud. Og så igen i 1970'erne, hvor genren for alvor har sit sådan folkelige, kommercielle gennembrud, hvor forfattere som Stephen King og især i USA, at skrækfiktion bliver sådan en kommerciel guldgris. Og igen nok formentlig som reaktion på de store sociale omvæltninger, der var i 1960'erne. Og hvad med i dag? Lever vi i monstrenes tid i dag? Ja, det tror jeg, vi gør. Der er monstre alle vejen i dag. Måske flere end tidligere, måske flere variationer, Altså, monstre er jo det monstergalleri, vi kan finde i skrækfiktion, er ret begrænset. Men der kan altid være variationer over et tema. Så er der mange forskellige vampyrtyper, for eksempel. Der er de meget, meget attraktive vampyrer, de lækre vampyrfyre, der glitrer i solen. Og så er der de væmmelige vampyrer og de interessante vampyrer. Der er så zombien nok lidt mere sådan begrænset i sit strukturelle udtryk, fordi der er ikke så meget, man kan stille op med den figur. Den er bare klam. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere om, hvad er det egentlig, vi kan lære af monstrene? Mm-hmm. Altså, umiddelbart så kan vi ikke lære noget som helst, fordi monstre findes ikke i den virkelige verden. Der er jo ingen mening, der er jo ingen ræson i at være optaget af spøgelser, vampyrer, zombier og varulve, for de findes ikke. Men alligevel er vi lidt bange for dem. Alligevel er vi lidt bange for dem, og alligevel tror jeg godt, vi kan lære noget. Selvfølgelig, hvis zombie-apokalypsen skulle indtræde en dag, så vil de af os, der er Dennis Jørgensen-fans, klare os væsentligt bedre end dem, der er mere til sådan noget højpandet statssubsidieret kunst. Fordi
at de højpandede statssubsidierede forfattere, de skriver ikke om, hvordan man overlever zombieapokalypsen. Men ikke desto mindre, så tror jeg, at skrækhistorier og monsterhistorier kan lære os noget om os selv, om vores egne reaktioner. Jeg så for nylig med min hustru og vores børn Jurassic Park med vores to unger på 6 og 8. Og de to børn, de sad jo og levede sig fuldstændig ind i den film og sad og råbte, nej, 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 ikke gå derhen, og pas på, Velociraptor angriber fra siderne. Og de satte sig selv ind i fiktionens verden, og tror jeg på den måde fik sådan en slags indblik i deres egen reaktion på noget, som var uhyggeligt. Det pragtfulde ved fiktion er jo, at det tillader os mennesker at leve 1000 forskellige liv og gøre os en milliard erfaringer risikofrit og uden de store omkostninger. Så via fiktion kan vi udvide vores erfaringshorisont ud i det uendelige. Og netop med horror-litteratur og skrækfilm og monsterhistorier, kan man opleve, hvordan det er at være jaget vildt, hvordan det er at blive bidt i af en zombie, hvordan det er simpelthen at være hengivet i rædslens vold. Så der tror jeg, vi kan lære noget af genren.